Afsnit 17 af den ufortalte sandhed om vaccinationer af Yves Delat 1990. Og det var D. Misbrug af lægestanden. Medicin ligner et totalitært samfund. Indoktrineringen begynder allerede i skolen, hvor historier forfalskes, og børnene oplæres i lægevidenskabens grandiositet og dens præstationer. Vaccination er lægevidenskabens største bedrift, sagde professor Cantle den 21. september 1990 foran en omtoget forsamling i Mohos SF. Vaccinens dogme indsprøjtes i hjerner på børnene. De hører det samme år ud og år ind, alt sammen forstærket ved foredrag og reklamer i radio og fjernsyn. Ønsker et af disse børn, der nu er blevet inspireret af det, han har set, og vil hjælpe sine medmennesker ved at læse til læge, stiger hjernevaskens intensitet. Lægevidenskabens fiasko omtales aldrig, kun de såkaldte bedrifter understreges. Enhver nysgerrighed hos en studerende er forbundet med risiko for straf, der vel sagtens kan blive til udelukkelse fra skolen eller universitetet. Gennem hele hans virke som mediciner har den unge læge intet valg, men har kun at følge sporet, han er programmeret til. Han ved godt, at enhver tvivl, der spores hos ham, let kan koste ham jobbet. Er han pligtopfyldende, vil han undgå al snak om vaccinationer, men hvis han er uærlig, bliver han ligesom Nietzsches aber. Jeg ser intet, jeg hører intet, jeg siger intet. Har en læge valget mellem at vaccinere et barn, han ved, der er en chance ud af 350 for, at barnet, så ved han, at der er en chance for, at der er en chance ud af 350 for, at barnet kommer til at lide skade. Og at lade være med at vaccinere barnet, hvorved der kun er en chance ud af en million for, at barnet får sygdommen. Så vil lægen sandsynligvis vælge at vaccinere barnet. Dette valg bunder måske i, at han lige har købt en bil eller købt hus for nyligt eller er nygift. Han kan sætte sin karriere på spil, hvis han ikke vaccinerer. Men derimod får han forfremmelse, så fremt han vaccinerer og har lægestanden bag sig. Han håber måske, at han aldrig ser ungen mere. Helt ærligt. Han ved jo ikke bedre. Han har gennem årene lært, at vaccinationer er ufarlige, beskytter mod dødelige sygdomme, og al tilgængelig statistik er fejlfri, og kun kan bekræfte vaccinationers fordele og gevinster. Tvivler han på noget, hvor og til hvem kan han da henvende sig? Han har jo aldrig hørt om en eneste bivirkning ved vaccinationer, og det er i hvert fald ikke medicinalindustrien, der vil oplyse ham om noget negativt om deres eget virke. Voldtægt mod samvittigheden. Afsnit B. Der findes ingen officielle rapport om vacciners og vaccinationers dårlige side, såsom bivirkninger og måske endda dødsfald. Sådanne oplysninger tilhører kategorien ikke offentliggjorte data, som er svært tilgængelig. En anden mulighed er ganske enkelt at undlade udarbejdelse af statistik vedrørende vaccinationers uheld og tilsidesætte dem. Eksempelvis kan man tage hjernebetændelsestilfælde, som følger af mæslinge forsyge røde hunde vaccinationer. Schweiz, 1 ud af 5.000 vaccinationer. Frankrig 1968, 1 ud af 1 million vaccinationer. Frankrig 1969, 0,5-3% per million vaccinationer. Frankrig 1975, 10 ud af 1 million vaccinationer. Østrig 1 ud af 3.500 vaccinationer. England 1 ud af 30.000 vaccinationer, USA mellem 1 per 50.000 og 1 per 100.000 vaccinationer. Adspurgt om de sammenhængende resultater svarede sundhedsmyndighederne, at man i forskellige lande definerede hjernebetændelse forskelligt.
Disse mærkelige data ligner alle andre vedrørende alle vaccinationstyper. Sagen er den, at der i virkeligheden ingen data er. Det er umuligt at indsamle, fordi ingen vil kaste et ærligt og videnskabeligt blik på problemet. En almen praktiserende læge er jo ikke interesseret i at indberette uheld, der kan koste ham karrieren og anseelsen. Et sundhedscenter tør heller ikke indberette noget uheld, da det risikerer en nedlæggelse. Den farmaceutiske industri, der fremstiller vacciner, vil heller ikke acceptere nogen bevisførelse, da vaccinerne dermed ellers vil miste deres tilskrevne værdi. Det hele bliver bare bekvemt glemt eller blot tilsidesat. Videnskabelige tidsskrifter finansieres af reklamer og af bevillinger fra den farmaceutiske industri. Så enkelt er det. Redaktionsfolkene er ofte de samme mennesker, der har økonomiske interesser i de samme farmaceutiske midler. Det er jo også disse mennesker, der har deres gang på regeringens kontorer og i ministeriernes korridorer, hvor lovgivningen fastlægges. Den, der beder om at gøre vaccination påtvunget, har måske siddet i videnskabernes selskab, er måske konsulent i Sundhedsministeriet, måske har en aktier i et vaccineproducerende firma, har tæt tilknytning til levnedsmiddel- og lægemiddelrådet, WHO og FN's børnefond. Det er de samme navne, man støder på alle vegne. Ønsker et lands sundhedsministerium at vide noget om en vaccine, henvender det sig til det stedlige videnskabernes selskab, der udpeger nogle eksperter. Disse eksperter er jo lige præcis de videnskabsfolk, der er beskæftiget af vaccineproducenten. Det kan ikke undre en, at den endelige rapport er så fin, så fin. Vaccinen accepteres uden videre som ufarlig, og den indsprøjtes i blodet på millioner af uskyldige ofre. Når en ny vaccine lanceres, inviteres journalister fra alle verdens hjørner. De befordres i charterfly for kongelige modtagelse på den røde løber, præcist som Institut Mérieux gjorde i Frankrig, da de begyndte deres produktion. Dette er som et spindelvæv, der indbefatter regeringer, sundhedsorganisationer, universiteter, massemedier og internationale organisationer. De vedtager love på udemokratisk vis, og under dække af det offentliges interesses skyld og træffer afgørelse hermed om andres liv eller død. Og det er altså det, lægen Yves Delatt sammenligner med George Orwells bog 1984, hvor vort århundredes Big Brother, storebror, det altså kan være lægevidenskab, sundhedscentre, der overvåger folk, efterser vaccinationskortene, børnene, der registreres, deres sundhed, der tjekkes i børnehaver osv. institutioner. Og denne Big Brother, storebror, finansierer pressen og massemedierne og styrer sine løjtnanters, altså de praktiserende læger, soldaternes, deres sygeplejerskers, officerers og generalers, altså lægespecialister, cheflæger, sundhedsstyrelsens direktører osv., alle deres aktiviteter. Store øjne og store ører er alle vegne. Ja. Det er altså de samme navne, man støder på i dette spindelvæv. Massemedierne skriver regeringernes udsagn om sundhed, epidemi, vacciner og helbredelse, vel at mærke uden at efterforske sagerne. Det drejer det sig om noget andet emne, en industrivirksomhed, en ulykke, et jordskælv, sågar astronauters månelanding. Så efterforsker journalisterne historierne grundigt, før de går i trykning. Når det gælder medicinske emner derimod,
så har de samme journalister den mening, at det offentliges interesse er bedst tjent ved at skrive den officielle udlægning af historien. De tænker overhovedet ikke over, hvad de hører og skriver. Så stor er institutionens magt, at den blænder befolkningen. Lad os tage et enkelt eksempel. Under Nigerias borgerkrig fra 1968 til 70 indsamlede et stort antal humanitære organisationer en hel masse ind til børnene, der truede sig sultedøde. Temaet lød, med en mælkekarton redder vi barnet. Hele Orienten deltog i dette korstog. Imidlertid viste rapporten fra kirkernes økumeniske råd meddelelse fra den katolske redningstjeneste nummer 201 oktober 69, at man havde fastsat bidraget til det borgerkrigsramte område til 3,8 million US dollar, der blev brugt til 796.812 vaccinationer mod mæslinger og 2.025.537 vaccinationer mod kopper. Altså 60% af pengene blev anvendt til noget andet end det oprindelige formål at redde børnene fra sultedøden. Børnene døde, fordi de blev unddraget mad, som de velmenende mennesker havde ønsket at forsyne disse børn med, men i stedet for blev midlerne anvendt til vacciner. Mange målrettede kampagner ender på samme måde, desværre. De forsvinder i vaccinationsprogrammer lige så udbredt i dag som nogensinde. Er det ikke Bill Gates, nu blander jeg mig i den her rapport, er det ikke Bill Gates, der i dag støtter kæmpe vaccinationsprogrammer? Vi fortsætter den ufortalte sandhed om vaccinationer. Vi holder en kort pause.